Nu Karsten och Night Vision. På det her gamle sygehuse ligger Rune Kjærsen. Rune har fået Lucifer, Belzebub, djævlen i sig, og jeg, Karsten Torbjerg, psychic medium, skal udføre en exorcism. Let's go to Night Vision mode. أشهد أن لا إله إلا الله. Han hedder Rune Kjærsen. Det mand som har Belzebub i sig. Jeg må hjælpe ham nu. Rune! Nu du! Armani memento, rebus in lactos intolerantus, megalonia acroban Armani Adidas. Jesu verden, og i helvede, Jesu verden! Slip Rune, slip af det store sverden, jeg er Jose. Slip Rune. Vi behøver det på jorden. Foragte dig, du svine Belzebub. Du skal få Rune. Han må. Lucifer. Vi är fel. Rune ligger i rummet bredvid. Har vi gått fel? Ja. Hvad hedder du? Erik. Nej, men for helvede. Karsten, har du kontakt? Nej, for helvede. Jeg tænkte på mit kontoudtræk.